Den har faktisk først verdenspremiere i begyndelsen af marts, når biludstillingen i Genève slår dørene op. Men allerede nu har tyskerne løftet sløret for den spritnye Mercedes AMG G63. Med automatisk frakobling af cylinderne kan motoren selv sørge for at sænke forbruget, når du ikke har brug for samtlige 510 hestekræfter. Men når du smækker speederen i bund, flytter den store slæde sig altså fra 0 til 100 på bare 4,5 sekunder. På blogbilbasen.dk kan du se et stort galleri med den nye generation af det kantede tyske ikon. Og så giver vi dig også svaret på, hvornår den lander hos forhandlerne.